til sabbaten den 2. marts, skal vi sammen i vores studium og samtale omkring salmernes bog se på Jesus i salmernes bog. Det er et stort emne, og mange moderne læsere i den vestlige kultur vil nok føle det vanskeligt at følge visse af de måder, som salmerne bliver brugt på i det nye testamente. Og det kan være svært for os at se, hvordan finder de ud af, at det er Jesus, der her er tale om. Det skal vi tale lidt om. Allerførst, lad os give et eksempel. Vi har jo hyrdesalmen, salme 23. Herren er min hyrde, mig skal intet fattes. Der er ingen tvivl om, at man som kristen, at man i det nye testamente og derefter ikke kan undgå at læse denne salme også om Kristus, som jo siger i Johannes evangeliet, jeg er den gode hyrde. Salmen er ikke her en profeti, men Jesus anvender den, når han her identificerer sig med Jahve, altså Herren i salmen. Så det er, du kan sige, det åndelige indhold, det som salmen beskriver, der bliver opfyldt i Jesus Kristus. Han viste i sit liv, og vi stoler på, at han vil gøre det igen, når han kommer tilbage til jorden. Han viste, at han er den gode hyrde, som opfylder de egenskaber, der er beskrevet. Det er altså ikke en decideret profetisk brug af salmerne. Men det møder vi jo andre steder. Et eksempel har vi i salme 2, som bliver brugt igen og igen i det nye testamente om Jesus Kristus som den, der er indsat som konge. Og salme 2 er en kongesalme, det er der ingen tvivl om. Og den siger, eller den lader Gud sige i vers 6, jeg har indsat min konge på Sion, mit hellige bjerg. Og så står der, han sagde til mig, du er min søn, jeg har født dig i dag. Når vi tænker på ordet søn og det der, at han er blevet født, så er det let for os at tænke på en ren fysisk fødsel, ligesom når jeg bragte min frue til hospitalet eller til klinikken, og hun fødte en søn. Men det er ikke den type fødsel, der er tale om her. Det er en adoption som konge. Det kan igen misforstås. Jesus er ikke adopteret, sådan at han først blev Gud, da han blev ophøjet til himlen. Han var ikke et menneske, der blev Gud. Han var Gud, der blev menneske. Men i den rolle som konge, der bliver han indsat. Og indsættelsen af en konge i datiden blev illustreret med, eller brugt metaforisk, som en fødsel. Så det er altså en adoptions, eller rettere indsættelsesformular. Kongen bliver indsat, så bliver han Guds søn i den forstand, at han er Guds repræsentant. Og det er uden tvivl talt om de oprindelige davidiske konger i kongedømmet i Israel. Hvad har det med Jesus at gøre, og hvordan kan det være, at det Nye Testamente bruger teksterne om Jesus? Og her kommer logikken. Kongerne var typer. De var altså forbilleder i en vis forstand på den ideelle konge. Når man ser på kongerne, så var der den dejlige unge David, som så læste salme 51 og historien i 2. Samuels bog, som så dræbte Urias, fordi han begærede Batsheba, var alt andet ideelt. Selv de bedste af kongerne i Juda og Israel var alt andet ideelle. Men der var med positionen skabt et forbillede, et ideal for, hvordan kongen egentlig skulle være. Og i salmerne og deres beskrivelse af kongens lidelse og sejr, der bruger man dette som forbillede på den ideelle konge, der skulle komme, som var lovet. Og alle kunne se på de konger, der var, og vide, det var ikke dem. Så på den måde bliver altså de mindre ideelle konger brugt som rent typologisk, som en henvisning til den ideelle konge, der ingen dag skal komme. Og det nye testamente læser det sådan,
at det har Helligånden inspireret forfatteren til at skrive på en sådan måde, at man kan finde noget allerede latent i den beskrivelse, som i første omgang drejer sig om konger på Davids trone. Enkelt salmer, som kan være nyttige at læse i denne sammenhæng, er naturligvis, som nævnt, salme 2. Salme 22, som er lidt længere, men som Jesus citerer på korset, og det er bemærkelsesværdigt. Salme 110, som er kort, meget ofte brugt i det nye testamente, og indrømt, meget vanskeligt at forstå, også fordi der er forskellige oversættelsesmuligheder i den serie, i den sidste del af salmen, og det kan man se, hvis man sammenligner forskellige oversættelser med den danske. Salme 118, velsignet være den, der kommer i Herrens navn, om processionen, der kommer også til templet, om hovedhjørnestenen, som kirken er bygget på. Vers, der anvendes af Jesus ifølge evangelierne under indtoget i Jerusalem. Der er udtryk i disse salmer, som bruges om Jesus, som ganske enkelt er titler. Den gode hyrde. Der er et udtryk som, at Jesus er præst på Melkisedeks vis, ofte misforstås fra salme 110. Det betyder, at Jesus ifølge Hebræerbrevet kunne være præst, selvom han ikke tilhørte det levitiske præsteskab, altså det gjorde Melkisedek jo heller ikke. Jesus er kaldt søn, han er kaldt Gud. Læs for eksempel det første kapitel i Hebræerbrevet. Og lad mig afslutte med at henvise til en bestemt titel, som netop er en titel, og bliver brugt om Jesus i Kolossenserbrevet, hvor der er en lovsang til Jesus, som også viser tilbage til nogle af salmerne, og blandt andet citerer fra salme 89. Her bliver Jesus kaldt for den førstefødte. Og det er ikke et udtryk for, at han havde en begyndelse, altså for evigheden, at Jesus er blevet skabt. Når jeg læser i salme 89, så er det en salme om David og hans lidelse, som altså typologisk bliver brugt som udtryk for det, der skal komme med den ideelle konge med Jesus. Og her bliver der sagt til David, jeg gør ham til den førstefødte, det er vers 28, den øverste blandt jordens konger. Det er løftet til den ideelle konge. David var ikke den førstefødte. Hele pointen med begyndelsen til historien om David, det var, at han netop ikke var det. Han var den yngste af Isais sønner. Den førstefødte henviser ikke her til en konkret fødsel i tid. Det henviser til en titel, som bliver givet kongen. Og det er den titel, Jesus også har. Det er interessant og spændende at læse Jesus i salmernes bog. Men det er også klogt, at man ikke i sin fortolkning bevæger sig ud over det, som der er grundlag for direkte i det inspirerede ord, altså i det nye testamente. Der er en grund til at prøve at lave andre og nye fortolkninger og læse detaljer om Jesu liv ind i tekster, som aldrig er anvendt sådan. Det må vi lade inspirerede forfattere om. Men at Jesus er der gengivet typologisk i den konge, i David, som må igennem mange lidelser, før han kommer til tronen. Det kan vi se. Jesus gengik lidelser ind til døden, før han så blev ophøjet og er der indsat på tronen som præstekong. Tak fordi I lyttede med til denne introduktion til et af de meget spændende emner i forbindelse med læsningen af Salmernes bog.